Okay, han... Han... Jeg kommer ind fra long doors. Jeg er stuck i tunnel. I can't see shit. Go, go! Prøv lige at You listen to me. Jeg tror, han var død. Oh my god. I'm stuck! Base! Wow. The one scored so fast! Hej! Det ser virkelig ud som om du svømmer som en krabbe eller sådan noget. Hvad er det der? Jeg er så fast! Jeg er det samme med Shaxx. What? Au! What? Hvad? Vi skal tilbage. Han laver det sygt meget. And you fail!